Aarhus Festuge er ikke kun musik, teater og fadøl. Omkring 30 tilskuere har trodset det dårlige vejr. De er taget til Lystrup for at se den årlige modelflyopvisning. En af dem er Magnus Borbjerg, der har lukket sin mor med ud for at se på modelflyene. Hvorfor er du taget ud i dag? På grund af, at jeg synes, det er spændende, og alt sådan noget fjernstyret kan godt lide, på grund af, at der er fart og alt muligt i den stil. Så jeg synes, det er fedt. Det er ikke kun Magnus, der kan lide at se på modelflyene. Formand Allan Feldt tror, at der er mange ting, de kan tilbyde tilskuerne. Det er jo nok lidt, jeg tror den almindelige fascination ved flyvning i det hele taget, ligesom man ser ved stævner med fuld, altså med rigtige fly også. Og måske samtidig lidt dramatik. Sidste år havde vi mange modeller, der faldt ned på den tilsvarende onsdag aften. Det er vi ikke så glade ved, men... Der skal hives mange timer ud af kalenderen for at få tid til flyene, og de er heller ikke helt billige. Man kan starte med et begynderfly fra omkring 2500 kroner, og hvis man bliver bidt af det, kan man sagtens bruge 40.000 kroner på et enkelt fly. Kig på den store derhen, den er sikkert ikke engang propelhjelmdrevet. Det rigtige fly. Passagerfly. Hvordan er den ikke det der lille. Den der helt derhen. Ja. Magnus er ikke i tvivl om, hvad han synes om opvisningen. Det fede, det er nok nærmest det hele. For eksempel, når man laver sådan en loop, man tror ikke rigtigt, at sådan en lille flyver kan lave alt det der. Det tror man simpelthen ikke. Dagens opvisning gik godt, og det sidste fly er landet. Aarhus Modelflyveklub håber på endnu flere tilskuere lørdag kl. 1, hvor modelflyene igen bliver vist frem i luften over Lystrup.